Så synes jeg, I skal have lov at se, hvor der vi bor. Det her det er blokken set ude fra vores vej. Og vi har sådan et lille heldigt sted her ved siden af. Og hernede der har vi vejen ned til børnehaven. Og som I nok kunne høre i baggrunden før, så dytter de fleste biler før, under og efter et sving. Så det giver en del støj. Men det kan vi heldigvis ikke høre heroppe. Her inden for porten, der står vores security, som giver sig ud for at passe på os. I stedet for at gå ind til parkeringskælderen, så vil jeg lige vise jer den lidt pænere indgang gennem vores have. Og så har de tradition for lige at male sådan en lille flot ting her på trappen. Kan I da også lige få lov at kigge. Det er så selve indgangen til vores have. Og hernede i dammen, der er vi til nede og kigge på fisk. De ser altid sultne ud. Men det ligner, der er nogen, der kommer over. Herinde til begge sider, der har vi sådan nogle fællesrum eller forsamlingshus, eller hvad man nu kalder sådan noget. Hvor der er yoga nede 2-3 gange om ugen. Jeg har endnu ikke været hernede, fordi det altid passer med, at jeg skal køre familie date her på det tidspunkt. Så kommer vi ud i vores fællesgård. Jeg lige få en rundtur. Og der er svært ikke lige i gang i springvandet lige nu. Derovre der har vi nogle indendørsrum, hvor der er blandt andet er bordtennis. Og hernede har vi vores fitnessrum. Og bogen man skal skrive sig ind, når man går ned og svømmer. Som jeg hader. Fordi det er bare noget man skal gøre, bare for at gøre det. Herinde ser I pigernes motionsrum. Der er lidt maskiner og både håndvægte hernede i bunden. Når man er her, der skal man lige skrive sig ind i sådan en lille bog herovre. Ingen rigtig ved hvorfor. Men sådan det. Det er Indien, vi er i. Så kommer vi over til poolen, hvor det lille bassin er et forholdsvis lavt et. Og oppe for oven deroppe, der bor der 2 af broingeniørerne fra Rambøll, Nicky og Christian, som vi griller noget der til. Primært oppe også, fordi så kan børnene bare gå i seng. Herligt. Og hernede i hjørnet, der bor vi så. Og I kan se toppen af rutsjebanen, der er ingen inde. Det er så haven set fra den anden vinkel, og går vi fortsætter vi ud gennem haven her, så kommer vi ud til vores parkeringskælder. Og her hen rundt hjørnet, der holder vores bil. Vores chauffør, han har
fri indtil klokken 3, når jeg skal ned og hente Camille. Men han sidder herinde i et rum og venter på mig og spiller kort imens. Herovre har vi boldpladsen. Og vores affaldscontainer. Og længere ned der kommer der legepladsen. Ind ad den hvide dør her med de mange skud foran, der sidder chaufførerne og får dem i spil, mens de venter på, at de andre vi skal ud og køre. Og chauffør han sidder der nede på gulvet i den hvide skjort. Og deres toilet. Jeg hørte lige med til historien, at vi bor deroppe bag træet. Her har vi rutsjebanen og gyngerne og lidt klatterstativer. Så det er matriklen, vi bor på. Det er vores hoved der. Og postkasser. Og bilen holder herhen ved siden af, så vi har ikke langt til bilen. Der er så elevator til den der side. Og så har vi så en trappeopgang til den her side. Det er så den, vi tit benytter. Alle inderne, de tager elevatoren, for det er jo meget nemmere at vente på det.